Det er nogle gamle lejligheder fra 1955, tror jeg de er. Og så er de blevet gennemgribende moderniseret. Nogle af rummene vil man kunne genkende fra tidligere. Helt klart. Stue og værelse. Soveværelse måske også. Det så er den store forandring, det er når man kommer ind i gangen. Der var det jo en lille, smal gang før. I dag er det gamle badeværelse kommet med i gangen. Så er gangen blevet rigtig venlig og stor. Og så tilbygningen, som er det nye badeværelse. Det er bare fantastisk at komme hjem til sådan en lejlighed igen, hvor det hele er blevet nyt. Men rammen, den er jo sat fra gamle tid af. Vi har det godt med naboerne, og vi kommer hinanden enormt meget ved, når det er fødselsdag. Og sådan, så sætter vi flag ud ved gaden, og det sker også, at vi får en kop kaffe sammen altså om morgenen. Sådan. Og det synes vi, det er fantastisk, det er et sammenhold. Men at det er blevet nyt, det er bare dejligt.